jo galt en fest, vi havde i går, var. Jeg var mega stiv. Og ved du hvad, jeg lover aldrig at røre de der briser igen. Hørte du forresten, at jeg knaldede hende, Sara? Jamen, du skulle bare vide, ved du hvad, hun red mig så hårdt, som min pækstreng på dilleren, den sprang. Ja, om det gør ondt? Ja, hvad tror du selv? Ved du hvad, jeg tror, jeg bliver nødt til at ramme lægen, du. Prøv lige at huske, at der er bold hos drengene i aften. Ses vi? Okay, det er fint. Hej.